Hvad er det første, du tænker, hvis jeg siger Minerva? Lorteshow. Totalt latterlige mennesker. Altså, jeg synes, de er simpelthen... De åndssvage, og jeg synes, det de laver, det er simpelthen... Især deres fester. Altså, de kunne da godt nok til at blive lidt sjovere, altså. Nogle gange så er det sjovere at gå ud på en mark og stille sig. Det ved jeg ikke. Jamen, det er fandme noget lort. De morgenshows, I har, de fucker op hver gang. Det har aldrig været godt indimellem? Nej, aldrig nogensinde. Okay. Jeg synes fandme, de ringe. De er nogle lortefester, I holder og sådan noget. Det er bare sådan, der er ingen, der hygger sig. Hvad synes du om Minerva? Minerva, det er frygteligt. Det er det mest latterlige, jeg nogensinde har været udsat for. Seriøst? Seriøst. Hvad synes du om Minerva? Minerva, det er fantastisk. Jeg er faktisk rigtig ked af, at man ikke kan komme ind som lærer. Det kunne jeg godt tænke mig. Hvis jeg stille op til sådan en show, hvor man bare kan slå sig løs. Det er ærgerligt. Ja. Hvad synes du om Minerva? Lort. Hvad? Noget lort. Er det noget lort? Hvorfor er det? Lort. Altså, de er ikke styr med en skid. Seriøst? Ja. Nå. Hvad synes du om Minerva? Jamen altså, hvorfor kan elevrådet ikke tage sig af det pis? Hvad fanden har I gang i derude? Vi optager. TV2 News. Vi rapporterer live om Minerva. Efter sidste gangs katastrofale lorteshow er Minerva gået i opløsning. Og jeg er taget ud på en spændende mission for at få forenet de 10 raske mennesker igen. Så nu skal vi prøve at finde dem. Og og der var de. To gulag som TV2 News. Det første spor, vi følger her i sagen, det er den spændende historie om Mathias Hedegaard, som forlod Minerva ligesom alle de andre på grund af social... de røg helt ned i bunden af det sociale hierarki på grund af det fatale show sidste gang. Vi har hørt rygter om, at han er blevet set flere steder i byen udøvende parkour, den franske sport, hvor han hopper på bygninger. Så vi taget... Vi skal lov for det, når det hjælper det her, hva'? Og så nu hurtigt. Nå, vi har hørt at fra pålidelige kilder, at Mathias han skulle holde til omkring det her standbunke. Men han ser ud til... Hey! Mathias! Mathias! Kan vi få det? Kan vi få det interview? Hey! Kom ned! Ja, så står jeg hernede under Viborgs gader, nede i undergrunden. Mathias lagt fra os. Det skal ikke ske med de næste. Vi har fået at vide blandt, fra mange kilder, at Anders og Peter, vi har fået at vide, at Anders og Peter Bæk fra det tidligere Minerva,
var dem, der led hårdest med hensyn til social netværk, og de er gået helt ned fra den store sorg, det har været, og ryge så langt ned socialt. Vi har fået at vide, at de nu holder til som bumser her på under i vores gader i undergrunden. Peter Bæk. Anders, stop! Stop! Peter Bæk? Ja. Peter Bæk? Hallo? Ja. Prøv lige at stå op. Ja. Kunne du ikke tænke dig at være med i Minerva igen? Jo. Der er stadigvæk ikke noget spor af Anders. Vi prøver lige at spørge nogle øjenvidner her. Undskyld. Ved du bare Anders her? Vi har netop fået en... Hold med mig! Okay, vi er netop på vej hen til Domkirken nu. Vi har fået et tip om, at Messi kan være der lige nu. Vi skal skynde os, fordi at Messi, som var endnu af de Minerva-medlemmer, som gik helt til bunds, genfandt sin tro igen i islam. Han konverterede til islam, og han skulle gerne sidde herinde, har jeg fået at vide. Og så kan komme ind. Hallo? Det kan vi ikke. Vi prøver en anden gang. Eller... Nej, det er ikke til, at vi kan komme ind i kirken, men det skulle være rimelig sikkert, at Messi han befinder sig derinde. Vi kan desværre ikke komme ind, men... Så kommer han ud. Det er ikke til, at vi kan komme ind i kirken, men det skulle være rimelig sikkert, at Messi han befinder sig derinde. Vi kan desværre ikke komme ind, men... Så kommer han ud. Fandme godt. Mercy, kunne du ikke tænke dig at være med i Minerva igen? Jo! Men Mercy, så skal du... Hey! Mercy, så skal du blive her! Det lykkedes mig så at samle hele 2 ud af 10 Minerva-gutter, og det er jo en dejlig nyhed, så nu tror jeg, vi kan få... Anders? Anders? Ja. Vil du ikke være med? Jo! Nå, men så har vi 3 stykker. Nå, så kommer Mathias også. Så er vi næsten fuldtallige, bortset fra, at vi fik at vide, at alle andre Minerva-medlemmerne, de gik kollektivt selvmord på studieturen her i går. Så vi er vist dem, vi kan være nu. Så lige for at markere den glædelige begivenhed, så vil vi nu alle sammen synge en sang. Kom så. Gutter. Hvad skal vi finde? Flot. Det er så dejligt at have Minerva samlet igen. Og